Jeg har været ejendomsmægler i 20 år. Valgte at blive selvstændig ejendomsmægler. Afledt af lidt mere end 10 år som butikschef. Ham med den daglige drift i de forretninger, jeg har været i. Så synes jeg, det kunne være sjovt at få den sidste kasket på os og få lov at bestemme og sidde med ved regnskabsbordene. Jeg kan jo godt lide kundekontakten. Jeg kan godt lide det at tale med folk og virkelig mærke, at jeg gør en forskel. Og så kan jeg godt lide at tjene penge. Den sidste del der har jo været en altoverskyggende årsag til at tage det sidste skridt og investere mine egne penge i det og se mine egne penge vokse. Jeg er faktisk endnu mere glad i dag, end jeg nogensinde havde forestillet mig, jeg ville være. Det er jo også gået over al forventning. Vi har medvind og godt humør. Vi er omgivet af gode kollegaer. Vi er virkelig tilfredse med beslutningen. Meget. Det var faktisk ikke tilfældigt, at det blev ny bolig. Jeg har jo i forbindelse med de der 20 års erfaring stiftet bekendtskab med flere kæder. Og da vi var meget specifikke på det område, vi ville arbejde i, så vi en gylden mulighed for at snakke med ny bolig. Jeg kunne ikke have fundet på at blive selvstændig udenom kæde. Og nu er nyboligkæden jo blevet endnu større kvæg alle de nye investeringer i Nykredit. Og det er jeg ret sikker på, at vi gavner af helt nede i den lokale forretning. Jeg ejer nybolig i Ørestad. Vi har en i Ørestad City, en i Ørestad Syd, og så har vi en nyboligforretning i Kastrup Tornby og i Dragør. Den ene forretning, vi jo startede med her, åbnede mig og min kompagnon Nicky jo i al beskedenhed, bare os to, og havde forestillet os, at her skulle vi sidde et års tid og komme stille og roligt i gang. Og ja, det tror vi havde været i gang i 3 måneder eller sådan noget, så købte vi forretning nummer 2. Og 8 måneder senere overtog vi så en ny bolig i Kastrup Tornby og Dragør. Så den her tid med ligesom at sidde og lege indehaver og nybegynder, og nu skulle vi lære en masse og sådan noget, den har vi faktisk ikke haft. Det hele er gået så hurtigt. Vi har været i gang 2 år i ny bolig her til august, og er vækstet fra 0 forretninger til 4, og fra Nicky og jeg til snart 13 ansatte. Ja, så det er gået hurtigt. Det jeg vil helt klart anbefale andre nybolig, frem for andre kæder også, og vi har også gjort det. Og vi kender også til sager, hvor det faktisk er lykkes, at den anbefaling, vi har givet videre, også er blevet til nye indehaver i kæden. Så varm anbefaling. Helt konkret her på Amager for eksempel, har vi jo til trods for, at vi både er kollegaer og konkurrenter, en super god dialog. Godt sammenhold, og vi kan finde ud af at lave ting og tale om tingene sammen. Jeg synes, vi jo bryster os rigtig godt af det der samarbejde med Nykredit. Jeg føler virkelig, vi er en rigtig stærk spiller. Nicky og jeg, der har forretningerne sammen, har arbejdet sammen tidligere, og der var faktisk rigtig god kemi lige fra første dag. Vi var på samme vurderinger og samme fremvisninger, og det er jo ellers noget, hvor man er sådan lidt... Man skal være lidt påpasselig med at både at slippe alle sine guldkorn løs, men heller ikke vise sin svaghed over for kollegaer. Ikke? Men Nicky og jeg har altså fungeret rigtig godt. Vi barslede med den der tanke der faktisk fra... Jeg tror, vi skulle ikke have arbejdet sammen i en måneds tid. Det gik vi og legede med tanken om, at det kunne være sjovt på et tidspunkt. Og så ville omstændighederne, at vores veje skiltes af anden vis, men vi blev ved med at holde kontakten på privat front. I den forbindelse fortsatte dialogen om at åbne vores eget. Og det gjorde vi så der for snart 2 års tid siden. Og vi supplerer hinanden rigtig godt. Vi har flere af vores kollegaer, der på den ene måde siger, at vi forstår slet ikke, hvordan I to har fundet sammen, men på den anden side også siger, at det er jo lige præcis det, der giver mening. Det, han elsker at lave, det holder jeg mig langt fra og omvendt. Jeg tror, vi taler sammen 3-4 gange om dagen, og min forlovede har flere gange tilbudt, at Nicky skulle have ringen i stedet for hende.